Du må ikke drikke bussen. Skift. Ud. Ud af bussen. Kan ikke bare giv mig flasken først. Hvor kører du hen? Hvor skal du hen? Jeg skulle da først. Skal du være fræk? Jeg er kommet Rådhuspladsen. Kan du køre mig til plejehjemmet? Det var da utroligt. Jeg tror, vi kører forbi plejehjemmet. Men hør så, så bliver du irriterende. Du skal da ikke stikke ben, for du er irriterende. Altså, helt ærligt. Du må ikke lege bussen. Har du flere pølser? Nej, desværre har jeg ikke. Sådan en skal vi købe pølser. Jeg har mine veninder her. Jeg ved ikke, om dine veninder har du busbillet? Jeg er kommet med den i morgen. Jeg har glemt mine penge. Jeg kører lige med bus hver dag. Hvis du skal i bussen, skulle du altså vise billet. Kan vi ses i morgen? Hej. Jamen hej, hvad vil du? Kan du huske mig, jeg er Bertha, din veninde? Nå, Bertha, gud, jeg havde ikke sådan mit briller på. Det var jo en irritation. Sætter du ned? Tak.